Så er det velkommen til Ellingbanen ved Silkeborg, hvor vi skal køre Alfa Bus Cup 50 kubik B og C gruppen. Og kørerne vi skal se i dag, det er Kasper Holm Pedersen, så er det Mikkel Juhl Havgaard, Oscar Jokshøj, Nora Laursen, Storm Hemmingsen, Malte Majbo, Louis Nilas Bæk, Marius Vest, Mille Hemdorf Mortensen, Loke Greve, Mads Molbæk, Lukas Juhl Navntoft, Mads Bergendorf, Oliver Gråkær, André Hoffmann Jensen og Jonathan Hedegaard. Og det er altså de 16 unge kører, som skal kæmpe med. Med en god placering, og vi skal se heat nummer 1. Og der bliver det så Kasper Pedersen fra Silkeborg, som skal starte på bane 1 i det røde. Så bliver det Mikkel Juhl Havgaard fra Aarhus, som skal starte på bane 2 i blå hjemmefarve. På bane 3 er det Oscar Hjortshøj fra Randers i den hvide, og på bane 4 i den gule er det Nora Laursen, ligeledes fra Silkeborg. Og vi har masser af sted her, og hvem kommer bedst derned? Det ser ud til, at det bliver Kasper Pedersen fra Silkeborg, og så er det altså Nora også fra Silkeborg, de to hjemmebanekører, som kom bedst afsted. Men altså, der kommer en Oscar Hjortshøj på i den hvide hjemmefarve og presser Nora rigtig godt her. Og skal det lykkes for ham? Han bliver inde, og Nora bliver ude. En tæt fight mellem de to. Og her ser det ud til, at det er Oscar, som vinder den duel. Flot kørsel af ham. Alt imens Kasper han bare passer føringen, og Mikkel Juhl er lidt på fjerdepladsen. Men lad ud på sidste omgang. Så, der røg Oscar ned. Oscar Hjortshøj røg desværre af. Og her blev heatet så godt nok stoppet, selvom Kasper han passerede målstregen. Ja, vi har da gudske lov, Oscar er oppe at stå her. Og så må Ritten lige hen og er sikker på, at det er okay det hele. Vi ser den lige igen her med Oscar i hvid. Hvad det var, der gik galt? Og her glider han simpelthen. Stille og roligt ned. Og dermed så giver han så andenpladsen til Noah Laursen igen. Men vi skal til heat nummer 2. Og det er på bane 1 i rød, Storm Hemmingsen. På bane 2. Ja, undskyld, Storm Hemmingsen på bane 1 i rød, og selvfølgelig, og så er det på bane 2 i blå, Louis Bæk. Så på bane 3 i den hvide, Malte Majbo. Og så på bane 4 i den gule er det altså Marius Vest. Og vi har dem klar her til heat nummer 2. Her er de afsted, og hvem kommer bedst ud af den? Det ser ud til, at det er Marius Vest i den gule, som får den bedste start. Og allerede her har vi en helt del spredning på kørende, men så vidt jeg kan se, så er det altså på anden pladsen Storm Hemmingsen. Og hvem har så nede som træer der? Det er kørende i blå. Det er Louis Bæk fra Herning. Og så nede sidst er det Malte Majbo, ligeledes fra Herning. Her hvor vi ser Storm Hemmingsen i billedet. Fik vi så afgørelsen på heatet. Det så ud til, at de havde overhalet Malte Majbo med en omgang. Så det blev altså en heatsejr til Marius Vest. 2 point til Storm Hemmingsen. 1 point til Louis Bæk, og så blev det så 0 til Malte Majbo. Se heat nummer 3, og det er på bane 1 i rød, Loke Greve fra Silkeborg. Så er det på bane 2, Mads Molbæk fra Vissenbjerg Bred. På bane 3 i hvid, Mille Mortensen fra Silkeborg.
og på bane 4 i den gule er det så Lukas Nauntoft fra Herning. Og Mille, Motormille som hun bliver kaldt herude i klubben, er feltets eneste pige. Og ja, en fantastisk start til Mille, må man sige. Der kom hun godt afsted, men altså det er Luka Greve, som så kommer indenom i den røde hjelmfarve og indtager førstepladsen. Og nu bliver Mille altså også presset lidt af Mads Molbæk. Så ser Mille her billedet ned på tredjepladsen nu. Mads Molbæk har indtaget den anden plads, og nede sidst er det lige nu Lukas Nauntoft. Samtidig siges, at Loke Greve, det er hans første løb, han kører. Han har trænet et par gange herude i klubben. I forbindelse med, at hans far også kører herude i klubben. Kalle Greve på 500 kubik. Og så har vi desværre et styrt dernede, det er Lukas Nauntoft, som ligger der i den gule hjemmefarve. Og heatet bliver så stoppet. Vi får en omstart her af heat nummer 3, og det bliver så uden Lukas Nauntoft, men Luke Greve er den, han tager det altså bare igen. Rigtig fornuftig start af ham. Og hvis I synes, at de her små PV'er, de lyder som traktorer, så skal jeg skynde mig at sige, at det er altså ikke dem, der lyder sådan. Det er fordi, at speedwaybanen her ligger lige op og ned af en crossbane, og der er det så ved at lave den bane til, der skal være en aktivitet på et bane senere. Men desværre så opfanger og kameras mikrofoner altså lyden deroppe fra. Det kan man desværre ikke gøre så meget ved, men i hvert fald Luka, han er ligeglad med de traktorer på crossbanen. Han er i fuld sving med at lave sig sin første heatsejr. Efter Tadar har han Mads Molbæk, og ned på tredjepladsen er det lige nu Mille Mortensen. Og ude på sidste omgang, så kan Luka notere sig sine første 3 point. Og det sker så her, Luka Greve får 3 point, 2 point til Mads Molbæk, så blev det et enkelt point til Mille Mortensen. Så er det heat 4, og på bane 1 i rød, så skal vi se André Jensen fra Holstebro. På bane 2 i den blå er det så Oliver Grokjær fra Aarhusrup. På bane 3 i hvid, Jonathan Hedegaard, og på bane 4 i den gule er det Mads Bergendorf. Og vi har dem afsted, og det er altså en god start til Oliver Grokjær. Efter så der får han så Jonathan Hedegaard, og så kommer André i rød lige nøjagtigt ud og får lukket for køren i gul. Mads Bergendorf. Og nu får André så lagt lidt afstand ned til Mads. Vi ser allerede her en del spredning på feltet. Men Oliver Grokke, han er altså bare skudt ud af en kanon, må man sige. Han har masser af god fart i den her. Og det samme har Jonathan Hedegaard, ligeledes for Holstebro, ligesom André han er. Jeg tror faktisk også, det er Menu i Ellebæk, de er sponsoreret af. Man kan se Menu på deres kørevest. Og så fik vi også André over her, men det blev altså en heatsejr til Oliver Grok her. 2 point til Jonathan Hedegaard, 1 point til André og 0 til Mads Bergendorf. Men vi skal til heat nummer 5 her, og det er igen Mads Bergendorf, denne gang i den røde hjelmfarve på bane 1. Så skal vi have Kasper Holm Pedersen fra Silkeborg på bane 2 i blå, på bane 3 i hvid, Storm Hemmingsen,
som er kommet hele vejen fra Slangerup af, og så er det Mille Mortensen fra Silkeborg i den gule på bane 4. Og ja, vi har en lille forvirring her mellem det er Storm, som først indtog bane 4, men ja, den vil Mille altså have, og det har starteren Patrick Beck sagt OK til, fordi det er jo sådan, at deres hjelmfarve de passer. Og hvem kom bedst afsted? Det er altså en god start her til Storm Hemmingsen, men ud af sving, der kommer Kasper Holm Pedersen altså og indtager den første plads. Og nu er Mille op og i en gule op og pres Storm. Ja, en Storm, han finder en god linje ud af svinget og får lagt lidt meter ned til Mille Mortensen. Og nede sidst i fældet lige nu, der har vi Mads Bergendorf. Men Kasper Holm Pedersen, han er flyvende, må man sige. Og ser ud til at skulle tage yderligere 3 point, så han indtil videre er ubesejret på 6 point. Ligeledes er Loke Greve, som man kan sige, at hjemmebanekørende, de har en fordel. Eller så har de bare det ekstra boost til at skulle gøre det fornuftigt på hjemmebane. Og vi ser lige her en sidste angreb fra Mille her i gul, men det lykkes desværre ikke. Så må nøjes med en tredje plads, men det bliver altså en hitsejr og 3 point til Kasper Holm. Og så bliver det så en 2 point til Storm Hemmingsen, 1 point til Mille Mortensen og 0 point til Mads Bergendorf. Og vi får dem ind her til heat nummer 6, og vi skal på bane 1 i rød se Oliver Grock her fra Aarhus. Så er det på bane 2 i blå Loke Greve fra Silkeborg. På bane 3 i den hvide Mikkel Juel Haugaard. Og så er det altså på bane 4 gult. Nu skal jeg se, jeg tror det er Malte Majbo. Det er det også, Malte Majbo. Og vi har med sted her, det er en god start til Loke Greve. Endnu en gang Loke Greve, og hvem får man sig efter? Så der, det er køren i en rød hjemfarve. Oliver Bock her fra Aarhus. Og så nede på tredjepladsen lige nu, der er deres kørende hvid, Mikkel Haugaard, og sidst der er det Malte Majbo. Men er fuld fart på Loke her, og man kan se, at han henter altså også ind på Malte Majbo. Og han bliver så passeret med en omgang lige her, men flot forbikørsel giver masser af plads til Malte. Så Loke rundt her i sidste sving, og hermed vinder af heat nummer 6. Og så bliver det altså 2 point til Oliver Grock her, 1 point til Mikkel Juel Haugaard og 0 point til Malte Majbo. Vi går klar til heat nummer 7, når vi skal på bane 1 i rød se Mads Molbæk. Så er det på bane 2 i blå, André Jensen, han kom lige forbi her. Så er det på bane 4 i hvid, Louis Bæk. Og så er det på bane 4 i gul, Oscar Hjortøj. Louis Bæk på bane 3, og Oscar Hjortøj på bane 4. Så får vi så André op her i blå hjemfarve. Får lige en sidste skub hen til snoren. Og de holder klar. Åh, André, den rulle der. Men her er de altså afsted. Og det er altså en tæt duel mellem... Ja, nu skal jeg lige være sikker på, at det er Mads Molbæk og Oscar Hjortøj. Men indtil videre, så er det altså Mads Molbæk, som trækker den længste strå i den duel og indtager førstepladsen. Så Oscar Hjortøj, han må kæmpe om det nede på andenpladsen. Fuld fart inde på inderbanen. Nede som træer, der er det Louis Bæk, og sidst der er det André Jensen. Men en god duel heroppe om den første plads. Han er ikke helt givet op endnu, Oscar Hjortøj. Forsøger hele tiden at hente noget fart og
komme tæt på, på Mads Mollebæk, men det skal snart være, fordi I render tør for omgangen. Og sidste forsøg her, men det bliver altså Mads Mollebæk, som tager hit-sejren. 3 point til ham, og så bliver det en Oscar Hjortøj på andenpladsen. 2 point. 1 point til Louis Bæk, og så blev det 0 til André Jensen. Så er det hit 8. På bane 1 i rød, Nora Larsen. På bane 2 i blå, Marius Vest. På bane 3 i hvid, Lukas Navntoft. Og på bane 4 i den gule, Lasse Jonathan Hedegaard. Hvem kommer bedst afsted? Det er Nora Larsen, den lokale Silkeborg-kører, som tager en bedste start. Og efter så der får han Marius Vest. Det som træer lige nu, der er det Jonathan Hedegaard, og sidst der er det Lukas Navntoft. Nora Larsen altså har lagt sig i spidsen. Og har Marius Vest lige efter sig. Jeg synes Marius, han henter lidt på Nora der. Glad var det. Ja. Det er nok bare Nora, der kører stærkt. Den her får vi altså over. Og det blev så 3 point til Nora. Så blev det 2 point til Marius Vest. Et enkelt point til Jonathan Hedegaard, og så blev det 0 til Lukas Navntoft. Så skal vi se hit nummer 9, og det bliver så på bane 1 i rød, Malte Majbo. På bane 2 i blå, Jonathan Hedegaard. Bane 3 i hvid, Kasper Pedersen. Og så på bane 4 i den gule, er det Mads Mollebæk. Og Kasper kom ind med maksimum point til det hit her. Altså Mollebæk kommer ind med 5 point. Men det er altså Kasper, som får den bedste start i den hvide hjelmfarve. Efter så der får han Mads Mollebæk. På tredjepladsen kommer Jonathan Hedegaard. Og sidst er det Malte Majbo, men altså Kasper igen flyvende. Både fra start og med god hastighed rundt på banen. Det ser vi lidt spredning på køerne her. Men det er jo også gruppe B og C, og det er jo her, hvor de lidt mere øvede møder de er faktisk de helt nye. Ikke så prøvede og måske lidt usikre. Så der vil jo komme lidt et forskel i, hvordan hitsene bliver kørt, og hvilke afstande der er. Men det bliver også en hitsejr til Kasper Pedersen. Så er det hit 10, og mens de buller løs over crossbanen, så skal vi se Lukas Navntoft i rød hjelmfarve på bane 1. Så skal vi have Storm Hemmingsen på bane 2 i den blå. André Jensen i hvid på bane 3, og på bane 4 i den gule er det Mikkel Havgaard. For helvede der. Og her har vi med sted, hvem er det, der kommer bedst? Sted det er selvfølgelig i blå Storm Hemmingsen. God start til ham, og hvem får han efter sig? Det bliver... Ja, hvem bliver det? Det er Mikkel Havgaard selvfølgelig. Undskyld, Mikkel Havgaard. Vi har på andenpladsen og tredjepladsen lige nu, den har Lukas Navntoft. Og sidst er det André Jensen.
får vi ham så over, som vinder af heat nummer 10. Det blev Storm Jensen. Undskyld, Storm Hemmingsen. Og så blev det altså Mikkel Havgaard med 2 point. 1 point til Lukas Navntoft og 0 til André Hoffmann. Men så er det altså heat nummer 11, vi skal til, og det er Marius Vest i den røde. Så er det Mille Mortensen i blå, Oscar Jotøj i hvid og Oliver Gråkær i den gule. Og de holder klar. Den kommer bedst afsted. Det er en god start til Mille. Mille får en rigtig god start, og man kan høre, det er populært ude på lægterne. Men hun bliver presset nu af de der store knejder, og hvem kommer så forbi? Det ser ud til, at det er Marius Vest, som passerer Mille, og nu kommer Oscar Jotøj også forbi Mille Mortensen. Så nu er Mille nede som træer. Det var da næsten synd, for hun får altså nogle gode starter. Men Marius Vest på førstepladsen, og Oscar Jotøj som på andenpladsen, og så er det så Mille nede på en tredjeplads. Og det bliver hun altså også presset godt af Oliver Brock her. Spørgsmålet er, om hun kan holde ham bag ved sig. Ja, her får hun afvist. Spændende også at se den stil, Mille har, når hun kører. Hvor de andre, de har benet godt fremme, og prøv lige at mærke til Milles venstre ben her. Swoop, der ryger lige lidt tilbage. Jeg ved ikke, om hun har studeret en masse Jan O. Speedway. Det var lidt sådan, som han sad på cyklen også. Men i hvert fald, hit sejr til Marius Vest. 2 point til Oscar Gård. Hjortøj, undskyld, og 1 point til Mille. Så er det hit 12, og på bane 1 i rød, Mads Bergendorf. Så er det Noah Laursen på bane 2 i den blå, Loke Greve i hvid på bane 3, og på yderbane i den gule er det så Louis Bæk. Og hvem kommer bedst afsted her? Det er altså Loke Greve og Noah Laursen, som kommer bedst ud af den. Det er en tæt duel her. Loke forsøger at byde siden, og det ser ud til, at det lykkes for ham. Han henviser Noah Laursen til andenpladsen. Men det er ikke så lidt nu, fordi Noah han hænger godt på Loke her. De to har også haft rundt regnet det, der ligner 25.000 omgang over på den lille speedwaybane, som de ikke kører løb på i dag. Men det er der, de plejer at lægge og træne. Men her er det i hvert fald Loke, som ser ud til at komme bedst sted med det. Og vi får ham rundt her, og det giver så 3 point. 2 point til Noah Laursen. 1 point til Louis Bæk, og så blev det sidst uden point Mads Bergendorf. Så er det heat 13, vi skal til, og vi skal endnu en gang se Louis Bæk. Det bliver på bane 1 i rød. Bane 2 i blå, Lukas Navntoft. De to herning kører ved siden af hinanden. Og så bliver det Oliver Grok her fra Aarhus på bane 3 i den hvide, og på yderbanen Kasper Holm Pedersen fra Silkeborg, som skal starte med gul. Vi får dem på plads her, og de holder klar til heat nummer 13. Der bliver sparket godt i den ud fra bane 4, det er altså Kasper Holm, som sparker sig selv op på en førsteplads. Så får han Oliver Gorka efter sig op på andenpladsen. Og så er så Lukas Navntoft på tredjepladsen lige nu, og sidst Louis Bæk. De to herning kører henvist til tredje og fjerde plads. Kasper Holm, han skyder afsted op foran. Og det samme gør Oliver Brock her på anden pladsen. Med lidt afstand mellem de to, men altså god duel det sidste uge siden mellem rød og blå. Ud for billedet. Får vi så Kasper over, som vinder af heat nummer 13.
så kommer han op på 12 point. Stadigvæk ubesejret. Det blev 2 point til Oliver Brock her. 1 point til Niklas Navntoft, og så blev det så 1-0 til Louis Bick. Så det er nummer 14. Mikkel Haugaard skal starte i rød på bane 1. Så er det Mads Bergendorf på bane 2 i den blå. Og så er det Marius Vest i den hvide, og så i gul. Der er det altså Mads Molbæk, som lige nu ligger på andenpladsen. Mikkel Haugaard i tredje position, og Mads Bergendorf på fjerdepladsen. Ja, jeg kan se Mads nu går han ud og angriber her på Mikkel Haugaard. Det har han godt set i fjernsynet, hvordan man bygger faren op. Det er bare at køre ud i banen, og så skære kraftigt ind over. Ud igen. Ud af knæk, og så er jeg rundt. Ja da. Men det bliver sådan helt sejr til Marius Vest. 3 point til ham, så 2 point til Mads Molbæk. Så blev det 1 point til Mikkel Juhl Haugaard, og så blev det 1-0 til Mads Bergendorf. Så skal vi se hit nummer 15, og på bane 1 i rød, skal vi se Jonathan Hedegaard. På bane 2 i blå, Oscar Hjortshøj. På bane 3 i hvid, Luke Greve. Og på bane 4 i den gule, er det Storm Hemmingsen. Og vi har dem klar. Og hvem kommer bedst afsted? Det ser ud til, det er Luke Greve. Men på indersiden, der kommer altså en Oscar Hjortshøj. Og han bliver ved derinde, men Luke, han finder altså noget træk i yderbanen. Og det sætter så ham forbi. Oscar Hjortshøj, som er godt tilbage på bagsædet heroppe af langsiden. Men Luke, han har altså skabt nogle meter ned til nu. Nede på tredjepladsen, der er det Storm Hemmingsen. Og så sidste hit lige nu er det Jonathan Hedegaard. Vi ser igen lidt spredning på feltet. Og en omgang tilbage for Luke Greve. Så har han også placeret sig et sted, hvor han kan kalde sig selv for ubesejret. Så ryger han på 12 point. Og det skal jeg have 3 point til Luke Greve. Det er 2 point til Oscar Hjortshøj, 1 point til Storm Hemmingsen og 0 til Jonathan Hedegaard. Så er det hit 16, og vi skal se Mille på bane 1 i den røde. Så er det på bane 2 i blå, Malte Majbo. På bane 3 i hvid, Nora Laursen. Og på bane 4 i den gule, André Hoffmann Jensen. Og hvem kommer bedst til stedet? Det ser ud til at være en rigtig god start for Nora Laursen. Og kommer Mille altså op på andenpladsen. Motor Mille indtager andenpladsen her og henviser så, jeg tror det er André i den gule. Det er det også, som Malte Vejbo i den blå. Hun er et godt stykke foran nu, Mille, der har fart på. Og i bedste Jan O stil her. Der sidder nogen, der ikke ved, hvem Jan O er, så er det Jan O Pedersen, som blev verdensmester i 1991. Måske før nogen af jer blev født, hvis det er lidt yngre seere, der kigger med her. Eller måske før, det var før I blev født. Og så er der tæt kørsel her, fordi at nu er sådan set indhentet med omgang, og jeg mener, han er færdig her, men han tager selvfølgelig en tur rundt sammen med de andre. Kalder en æres omgang, og så overhalte med en omgang samtidig.
Men altså 3 point til Noah Laursen. Og så blev det 2 point til Mille, 1 point til André Hoffmann og 0 til Malte Majbo. Så er det 17, når vi skal se Kasper i rød. Marius Vest i den blå. Igen André Holstebro i hvid hjelmfarve på bane 3. Og så er det Loke Greve i den gule på bane 4. Og det er altså et topopgør her, må man sige. For vi har Loke Greve på 12, og vi har Kasper på 12. Og så har vi altså Marius Vest på 11. Og det er altså Marius Vest, som tager starten her. Efter, så der får han Kasper og Loke. Tæt duel mellem Loke og Kasper om den anden plads, og første omgang, så er det i hvert fald Loke, som vinder den duel, men Kasper, han kommer hårdt her på indersiden. Skal det lykkes for ham? Nej, det skal det ikke. Men de er tæt, de to. De er meget tætte. Og de har også tilsammen kørt 24.000 omgange over på træningsbanen her i Silkeborg. Eller var det kun 23? Men fortsat, så har vi altså Marius Vest i front. Og nu begynder Loke altså at hente ind på Marius. Men det er også nødvendigt, fordi det slutter det sådan her, og det ser ud til, det gør. Det gør det også, så ender både Loke og Marius Vest på 14 point. Så blev det et enkelt point til Kasper, som så ender på 13. Så er det helt 18, og vi skal se Mille i rød. På bane 1. Motor Mille. Så på bane 2 i blå er det Mikkel Havgaard. På bane 3 i hvid, Louis Bæk fra Herning. Og så er det på bane 4 i gul, Jonathan Hedegaard. Så vi er klar. Og det er altså Mille, som lige går ud og lukker for Jonathan Hedegaard, og Mille, hun er altså på førstepladsen nu. Og hun afviser altså Jonathan Hedegaard, og så siger kammerat, det er anden plads, du får her. Så er det altså Louis Bæk nede på tredjepladsen, og sidst er det Mikkel Havgaard. Men Mille ser så ud til, at jeg skal slutte dagen med en hitsejr. Det er også vel fortjent, for hun har faktisk haft mange gode starter, så blev overhældt lidt senere i heatet. Og her har hun altså god afstand ned til nummer 2. Åh, jeg var lige ved at være en ufører for Mille. Nu skulle du ikke lave flere ugerninger, så kommer de altså forbi. Men hun holder den hjemme her, en heatsejr til Mille Mortensen. 3 point til hende. Og så blev det altså 2 point til køren i gul. Jonathan Hedegaard. 1 point til Louis Bæk. Og så blev det så 0 til Mikkel Havgaard. Så er det hit nummer 19. Og på bane 1 i rød skal vi se Oscar Hjortøj. På bane 2 i blå, Lukas Navntoft. På bane 3 i den hvide, Mads Bavendorf, og på bane 4 i gul, Malte Majbo. Og vi er klar. Og hvem kommer bedst afsted? Det ser ud til, det er faktisk en god start til Lukas Navntoft, men ude af svinget, der kommer Oscar Hjortøj altså bedst afsted. Så har vi det på tredjepladsen. Ja, lige nu nede på tredjepladsen, der er det Malte Majbo, og så er det altså Mads Bavendorf, som kæmper for at passere Malte, og det sker her. Flot forbikørsel af ham. Mads Bavendorf op på tredjepladsen, og Malte Majbo nede på sidstepladsen, men altså
suveræn føring til Oscar Hjortshøj. Og Lukas Navntoft på andenpladsen. Og her fik vi så Oscar Hjortshøj over som vinder af heat nummer 19. Og så får vi en wheelie. Nej. Så er det helt dybe. Og vi skal se Storm Hemmingsen på bane 1 i rød. Så er det Oliver Brock her på bane 2 i den blå. Mads Mollebæk på bane 3 i hvid hjelmfarve. Og på yderbanen i den gule er det så Noah Laversen. Starteren er ikke helt tilfreds. Det er her nu, og de er klar. Hvem kommer bedst til stedet der? Det er... Der er godt. Der bliver slåsset godt på den ene bane der. Men altså, det er i første omgang Storm Hemmingsen, som tager den første plads. Men han her bliver presset på ydersiden af kørende i blå. Oliver Gork her. Ej, nu bliver der skiftet placeringer. Nu er det lige med at følge med. Det er altså Noah Laversen, som så er på andenpladsen. Men hvem er det, der er i front lige nu? Det er jo Mads Mollebæk. Mads Mollebæk er indtaget første plads, og nu bliver han altså presset af Noah Laversen på indersiden. Skal det lykkes for ham? Nej, ikke helt. Han presser godt, Noah. Flot, flot duel, og det er så... Ej, så har vi et uheld her. Det er du og Noah Laversen, der røg ned. Det er så ikke godt ud der. Og jeg skal beklage, hvis jeg lige går i stå en gang imellem, men det er fordi, det er kører, jeg ikke har mødt før. Så det er lige med at finde ud af, hvem der er hvem. Men vi har desværre Noah Laversen nede ligge her, og vi har husket lov sammen rigtig hen og kigge ret hurtigt. Men ser langsom gengivelse, det er Mads Mollebæk i hvid, og så er det Noah Laversen i gul, og Mads, han tager svinget her, han er forrest. Og så er det, jeg tror, Nora, der måske skærer lidt ind, fordi han vil forsøge at spinde siden, og her bliver han så... Her hænger han så fast. Og så ryger han desværre den gale vej af. Nora Laversen i den gule, og... Mads Mollebæk i hvid. Det går du. Men vi har det gudskelov, nu er Laursen oppe at stå, og... Ja. Men heatet, det er galt. Eller talt, fordi det var sidste omgang. Men det vi skal til her, det er simpelthen en omkørsel om førstepladsen mellem Marius Vest og Loke Greve. Og det er så Marius i den røde, og så er det Loke Greve i gul. Og vi har dem klar. Og hvem kommer bedst sted? Det er altså Marius Vest, som får starten, og som det ligger nu, så er det altså ham, der skal vinde. Alf Buskop, gruppe B og C. Loke, han er tæt på. Han er ikke givet op endnu. Han presser hårdt Marius Vest på indersiden her. Skal det lykkes? Op ad langsiden. Og her går han forbi Loke. Loke Greve passerer så Marius Vest indenom. Og Marius Vest har altså ikke opgivet nu. Forsøger ihærdigt at komme op til Loke igen, men... Han har en omgang tilbage. Fortsat Loke Greve i front, og sidste sving. Og det ser ud til at holde hjem for ham, så det bliver så Loke Greve som vinder. Alf Buskop, gruppe B og C. Flot, flot. Kørsel af Loke, eftersom at det er hans første løb nogensinde. Dejligt at se, og der bliver... Ja, de kan hilse på hinanden, det er dejligt at se. Lidt knuckles
eller fistbomb, eller på godt jysk håndkartoffel, mellem de to kører. Tillykke til Loke Greve, som så vinder her, og selvfølgelig Marius Vest, som indtager en rigtig flot anden plads. Og så bliver det altså en tredje plads til Silkeborgs Kasper Holm, så det er tre Silke, eller to Silkeborg kører på podiet. Det er ganske, ganske flot. Og så er der selvfølgelig præmier til alle kørerne. Ej, der er også langt deroppe. Det er lidt tavligt. Det er selvfølgelig pokaler og en pose med gode sager fra både KLS og Rennie Ulvedal. Og det bliver så givet væk her af selveste manden, det handler om, Alf Busk. Og her har vi Mille. Nej, på pulet. Ja, den var jeg. Og Oscar Hjortshøj, som lige var nede og ligge her i sit første heat. Oliver Gok her. Og Kasper Holm, dagens nummer 3. Så ser vi her Marius Vest, som blev dagens nummer 2. Og dagens vinder, Loke Greve fra Silkeborg. Åh, nu røg jeg hatten af. Sådan der. Og nu skal Loke altså fundet vej op på førstepladsen, men det er da godt, at Alf Busk kan hjælpe ham derop. Og her har vi dem så. Ja, han forstår det ikke helt selv, Loke. Yeah! Det var så Mille, der blev dagens fighter. Tak for i dag.